Hvad så, guys? Velkommen til endnu en guide til OBS. Den her gang skal vi kigge på OBS Studios, og vi skal primært sætte det op til at streame på Twitch. Jeg har selv lige skiftet fra den gamle platform over til Studios her, fordi at udviklerne bag OBS ikke supporter den gamle platform mere. De er gået over til at fokusere kun på Studios. Det er også fint nok, fordi at, en god ting ved Studios er, at den bruger ikke så meget CPU frem for den gamle platform. Så hvis du har problemer med at streame, fordi din CPU er for langsom, så kan du i hvert fald skifte over til Studios. Det vil i hvert fald en god ting. Jeg vil i hvert fald anbefale, at de gør det. Men lad os starte med at få downloadet OBS. Vi åbner vores browser. Skriver i søgefeltet OBS Studio. Og skal I trykke på det her link her, hvor der står obsproject.com/download. Kom ind på deres hjemmeside her. Der kan I vælge operativsystem, Windows, Mac eller Linux. Vi vælger selvfølgelig Windows, det er det vi bruger. Så trykker vi download her. Og når vi har downloadet den og installeret OBS, så åbner vi det op. Det første vi ser, det er så det her vindue her, guys. Plain and simple. Så går vi ind i settings. Det første vindue ind under general. Der kan vi ændre sprog. Hvis vi hellere er til dansk, kan I bare gøre det. Tema kan man også vælge her, om det skal være mørkt eller lyst tema. Og når I gjort alt det, så trykker jeg selvfølgelig apply. Alt andet skal I ikke sådan set rode med her. Det er fint som det er. Så går ind under stream her, streaming services, og så vælger jeg så Twitch, server. EU Stockholm bruger jeg, da jeg er bosat på Sjælland. Jeg ved ikke med jer, der er i Jylland. I skal nok vælge, vil jeg sige, Frankfurt måske. Den er nok tættere på jer. Men jeg har Stockholm som min. Og nedenunder, der er selvfølgelig stream key. Den indsætter I der. Og så trykker vi apply bagefter, når vi har gjort det. Videre ned i output. Der er den som regel sat på simple. Vi sætter den til advanced. Så vi kan ændre nogle flere ting her. Encoder X264 sætter vi den til. Bare tjek den af. Rescale output, den tjekker vi også, hvis den ikke er. 1280x720 streamer vi til Twitch med. Jeg vil ikke råde at streame op til et fuld HD, men 720 det vil være perfekt. Det tager vi og sætter den til. Rate control, den skal være på constant bitrate, CBR. Bitrate, jeg vil nok anbefale mellem 2000 til 3000 i hvert fald, hvis du ikke er partner med Twitch. Alt over vil ikke gavne dig overhovedet. Jeg har sat min midt imellem til 2500, det er det bedste, og det synes jeg har fået en rigtig god kvalitet ud af. Og de fleste kan nemlig se min stream, når jeg streamer med den bitrate her. Keyframe skal være på 2. CPU usage preset, min er på faster. Jo langsommere I går ned, jo pænere bliver jeres stream selvfølgelig, men det kræver jo selvfølgelig også en bedre CPU for at gøre det. Jo langsommere den bliver, jo mere CPU bruger den jo. Og jo længere op I går, ultra fast, så kræver det ikke en skid, men så er billedkvaliteten heller ikke så pæn at se på. Så faster er perfekt, eller måske bare fast. Jeg tror den er sat standard til faster, så bare lad den blive der. Profile skal på high, tune none selvfølgelig, og hvis I har lyst til at kopiere det her, så gør det. Det gør noget med billedkvaliteten, har jeg fået at vide, så jeg har ændret eller skrevet det her ind i det her felt her. Det kan I bare gøre, hvis I har lyst til det, guys. Trykker vi apply, når vi er færdige her. Videre til audio. Der sætter jeg, det giver sig selv, der sætter jeg selvfølgelig jeres audio device. Jeg har sat til nogle headphones her. Det er ikke lige primært dem, jeg bruger, men I sætter bare til det, I bruger primært. Og så er selvfølgelig jeres mikrofon her nede under. AT2020 har jeg, den sætter jeg til. Det er min mikrofon, så den sætter jeg dertil, og så trykker jeg bare apply, når jeg har gjort alle de ting der. Men det giver sig selv alt det her, guys. Alt andet skal ikke pille ved. Jeg ved ikke, om I kan sætte 48, ja, bare lad den være på 44, det er fint. Jeg oplever ikke nogen problemer med den her slags sample rate, så det er fint. Apply så, når vi har gjort det, og videre til video. Så er min base resolution, det er selvfølgelig 1920x1080, det er hvad mit desktop resolution er, ude på mit skrivebord, den skal bare sættes til det, I bruger selv også.
Output, det er så, hvad det den smider ud til Twitch. Den skal også være på, det skal bare være på 1280x720, som vi havde før ude i outputten, ude i vores, hvor vi satte alle de andre ting. Så bare lad den være på der. Ikke nogen grund til at sætte den op. Downscale filter, der kan I sådan sætte den på sharpen scaling, lang sauce, eller hvad fanden der står der, 32 samples. Det gør det også, så det ser pænest ud. Så der kan jeg bare sætte den ned på det. Tror ikke, det kræver så meget. FPS, jeg vil anbefale i hvert fald mellem 30 og måske 48. Jeg vil ikke anbefale 60 med de her settings. 48 ser faktisk ret godt ud. Det ligner næsten 60. Det er svært at se forskel, så 48 passer perfekt, synes jeg. Så bare sæt den på det, hvis jeg har lyst til det. Eller 30, selvfølgelig. Hotkeys, det sætter jeg så også selvfølgelig selv, om hvad vi har af hotkeys, når jeg skal skifte over til forskellige scener, som I har lavet. Men det kan jeg lige selv rode med, guys. Det kommer i den næste video, jeg laver. Der kan jeg gå igennem hotkeysene nemlig her. Advanced. Process priorities er bare på normal. Jeg tror ikke rigtig, jeg ændrer noget her heller. Det er meget standard, det meste af det. Så vidt jeg kan se. Ja. Ellers så bare kopier det, hvis det ikke er det samme, guys. Så bare kopier mit her. Så når vi har gjort det, trykker vi bare apply til alt det vi har gjort. Og ja, så har I i hvert fald sat det op til at streame til Twitch nu her. Det var så alt for den her guide. Som altid kan jeg stille jer spørgsmål nede i kommentarfeltet. Og hvis I kunne lide videoen, så giv den et like, eller subscribe til min YouTube-kanal. Der kommer mange flere videoer af den her slags i fremtiden, så hold øje. I kan også følge mig på Twitch, hvis I har lyst til det. Der kommer et link nede i beskrivelsen til den. Men som altid, vi ses bare i den næste.